Two.
over. 3, 2. Så husk, jeg gider ikke hedde fuck på den her dag. Out. 7 over 8, 15.
16. 8. Choke.
0.
Shot over. 3. 11. Kampen vundet af Hillerød 21-10, 21-5.
Der må godt komme noget lyd på, når den er ude. Out! Okay? Thank you.
9. Over 13. Bare gå til døren tørre, og så tager vi lige en slæb og over i gang.
Serve over. 10. 17. Anden sæt. Anden ud. Spil. Thank you.
0. Six.
10, 7. Bende Flåstak, 20 sekunder. Bende Flåstak, 20 sekunder. Ja, tak, coach. Thank you.
Matchbold. 10. 3. 8. Sæt.
hvis hun har sådan noget også. Og her på min højre side, Greve, repræsenteret af Anne Madsen, Rikke Madsen. På min venstre side, Hillerød, repræsenteret af Emma Ingen, Stine Messerschmidt.
over. 6, 4. Thank you.
7. 11. Thank you.
11. Six, two.
Serve over. 3, 6.
20 sekunder. Tak, coach. Thank you.
17, 18.
2050, som er målet af nummer 73 og nummer 9.